Ja. Ej, din abe. Din abekat. Okay, Magnus. Hej. Kan du fortælle mig, hvad Asger laver? Ja. Hvem gav dig den blæksprut, Magnus? My sisters. Hvad hedder de? Josie and Becky. Josie og Becky, okay. And if you put it in the one, it do this. Squeeze. Okay, så skal vi lige se Asger. Normalt når Asger han er i bad, så græder han. Han kan ikke lide det, så det er første gang han har været i bad. Han har ikke noget imod det. Hvad siger du til det, Asger? Er det okay? Ja. Du får hikke. Okay, Magnus, hvad vil du så sige til kameraet? I love you, Grandma, but if you don't love me, I'll poop you in the face. If you did love me, I will give you some water. Okay. Og hvem er den hilsen til? Sebastian. Sebastian? Okay. Fint. Kan du have det godt?